Her er en mand. Han arbejder i en temmelig stor virksomhed. Med en temmelig stor IT-afdeling. Han har en idé til en app, som han mener vil kunne gøre hverdagen meget lettere for sine kollegaer og kunder. Men han har også hørt, at det er både dyrt og besværligt at udvikle apps. Og til hvilken platform skal han gøre det? Heldigvis hører han også om NAP og deres system. På hjemmesiden finder han hurtigt de moduler, han skal bruge til sin nye app. Og så ringer han straks til NAP. Fordi modulerne allerede er bygget, skal han kun betale for rådgivninger for at få sin app designet og sat sammen. Og det tager jo ikke så lang tid. Og så har han en ny app. Han tilføjer nemt nyt indhold via NAP CMS. Og netop fordi det er et CMS-system, så kan han nemt opdatere appen med nye priser, billeder og tekster. Så klarer NAP-skyen selv det med at få det ud til alle platforme. Han kan da opdatere indhold, uploade billeder og videoer, eller sende beskeder direkte til sine brugere fra sin telefon, mens han er på farten. Smart. Besøg nap.dk for at høre mere.